Vi har lavet en undersøgelse om folks computervaner, og jeg har valgt emnet, hvad man bruger computeren til. Og det gjorde jeg, fordi jeg synes, det er interessant at se, hvad folk de bruger deres tid på, når de er på computeren. Jeg har lavet et søjlediagram, og det har jeg gjort, for jeg synes, det er den nemmeste måde, og jeg synes, det er det mest lidt læsige, og det er meget nemt at forstå. Man kan så se her på den her søjle, at det er den, som er højst og størst, og der har flest procent, det vil så sige, det er den folk, de bruger mest, og det er de sociale tjenester, som Facebook og MySpace osv. Herovre til venstre er alle de tal, jeg har sat ind i søjlediagrammet. Og jeg synes, at det giver en god helhed over undersøgelsen, når det står på den her måde. Fordi det netop er så nemt, og det er så meget lige til.